Hej, det er Magnus her tilbage med en video inden fra et nyt spil, der hedder Adventure Quest Worlds. Men i dag skal vi lave en helt ny karakter, som vi kommer til at spille på inde på min kanal. Der kommer mange videoer herfra. Jeg har tænkt mig, jeg vil ikke spille Warrior i dag, fordi at Warrior er alle. Rogue måske, Mage måske, og Healer nej, for det er røvsygt at spille. Men det er en af de to. Og så siger jeg Rogue. Fordi, og så siger jeg Female. Finder vi en ordentlig hest. Den der synes jeg sig. Men okay, finder vi, ser på den. Men nu ser vi, hvad vi kan få. Vi står mellem den. Eller den. Man kan få det ikke en dreng. Den. Nej, ikke den. Men hvorfor er du ikke en dreng? Fordi jeg hælder den på. Okay. Det er sgu ikke så seriøst der, men okay. Pink top. Nej. Sort pink. Ej, sort det tid. Nej, det er så ikke. Okay, vi finder en farve sort. Vi siger... Det er en dreng, han er også her. Nej, dreng ikke sej. Lav du pink? Pink? Pink. Så ser vi sådan. På der. Ja. Ej, det passer ikke til en... Kan vi ikke være en dreng? Sure. Nej, gør. Det er min kanal. Men jeg synes det der ser meget fint ud. Skin color. Nej. Hvor er det lys i øvrigt? Ikke helt. Bare sådan der? Måske sådan der. Så. Eye color synes jeg er sort. pink. Prøv med sort. Okay, lad os lige prøve at se med sort hvad det. Hvis jeg er mega nuttet ud, tror jeg. Nå! Altså, nej, jeg synes pink. Ja, så ser hun pink ud. Det er sådan nogle så ting. Vi siger bare sort. Men så finder vi et hero name. Nej, forkert. Og det er mit navn. Eller man kan YouTube-kanals navn også. Så password. Det siger jeg jo selvfølgelig ikke. Eller måske skulle jeg, for så kunne I spille. Nej. På et tidspunkt laver vi en serie, hvor jeg laver et game, hvor alle kan gå ind. Det er jo bare forkert. Men Anna, skal du bare ikke vise din e-mail? Ja, e-mail. Den... Det ved jeg ikke, hvad vi gør. Bare klip i den, når det er. Jeg ved ikke, hvad man klipper den. Det står. Bare skriv den. Okay. Så prøver vi at klippe det ud. Hvorfor må jeg ikke vise den? Der her, så. Og vi har født den... Ja, det... Jeg tager bare det. Født i april den 14. 2004. Så. Godt så. Så kan I se. Starter vi den bane. Det er så en drage. Det er sjovt. Det har jeg også min. Hvis I vil se min account, så kan jeg også vise den. Fight. Hvad vinder? Slow motion. Battle
nu er vi videre. Og så skal vi... Ja. Så tror jeg, vi lige skal nakke ham her. Nej, det var sådan lidt. Ja, hej. Og vi er level 4. Eller, vi er level 4. Nej. 2. Nå, 2. Nå. Jeg har spillet det her spil alt for længe. Så har du fået våbnet. Det gør jeg ikke. Det kan være. Og vi har været 15. Et stykke guld. Nå, men Det er meget fedt. jeg vil lige se vores inventory. Og ja, nu kan vi lige se, hvad han har. Nej. Jeg ved, hvor vi skal hen. Jeg ved, vi skal til... Nej, vi gør det sådan her. Roleplaying? Nej, vi skal til... Babylon. Det er bare stedet, hvor man... Ja, det er hovedstedet. Skal vi se... Shops. Assassin Commander. Jeg har ikke noget, men vi kan lige se, om der er noget, vi kan få. Hvor er det? Du har ikke noget drags. Nej, AC. Nej. Det skulle lige skarpe. Ja. Men lad os se, vi kan... Jeg har et sted, hvor man... Ja, det er ret nemt. Hvor er det der? Hvor er det? Det er, vi kæmper mod nogle flodheste med tænder. Det er det, vi kæmper mod. Nej, det er da mammutter. Ja, mammutter. Det er mammutter. Eller, Og sådan nogle her. det ligner mammutter og støv. Det kan også være støv. Støv i sig. Og det her, det er så en af de steder, hvor man får allermest guld og XP. Rigtig smart at gå herhen, hvis I er Så jeg er allerede lidt stille på 3. Men I skal huske, at der også skal være nogle high level over. Ja, så skal jeg nok med noget level. Så kan de hjælpe jer. Så er du ikke bare død med det samme. Så, ja, så er du død. Ja, det er ikke det. Man får hende af mammutter. Altså der, jeg skal hjælpe dem. En gorilla, hvis du ser. Ja, Du er sådan en gorilla. selvom det er det der. Okay. Xavier. Har du et bedre navn? Nej. Nå, lad os se. Om det er noget. Han drak gorillaen, hvis du ser. Wow. Stadig gorillaen. Så kan man. Nå, lad os se. Nå, der er ikke noget. Så Det er også Egypten, der er altid. Ja, Egypten er der også. Det er også et meget stort sted. Mamma har rykket lige rundt på maden. Nej. Vi kan ikke komme dertil. Det er ikke højt nok. Det skal vi have. Så tager vi her. Hvad for en laver er det? Og hvad er det her? Der er altid sådan noget. Det er der ikke. Nej. Skal jeg komme ind til dig, mamma? Ja. Bare spørg min far. Okay, jeg tænker, vi vil stoppe episoden her.